Okay, det her det er min evalueringsvideo omkring guitar og power-akkorder. Og så tager jeg lidt om barré-akkorder i forhold til dur og mol på øverste streng og på næste streng. Okay, til at starte med, så kan jeg lige fortælle, hvad det er, at strengene de hedder. Den øverste streng her, den hedder E. Den næste hedder A. Den tredje hedder D. Den fjerde hedder G. Den næste hedder, eller den femte hedder B eller H. Og den sidste hedder E. Så der er vi de her to lidt det samme. Bare i, det er den dybe streng, og det er den lyse streng. Okay, og hvis man så kigger på halsen her, eller hvad man kan sige, halsen af guitaren her, så hvis du nu kun går ud fra den øverste streng, så stemmer den i halve, altså så er det i halve toner, man går op, hver gang du flytter et bånd. For eksempel nu har jeg den i E, så hvis jeg tager herop i det øverste og sætter fingeren i det første bånd, så er det et F. E, F, det er en halv tone. Fis, G, Gis, E, F. Hvad snakker jeg om? Ej, jeg prøver det igen. E, F, Fis, G, Gis, A, Ejs, H, C, Sis, D, Dis, E. Så er vi tilbage igen. Og den fortsætter jo så bare derhenad. F, Fis, G, og så er der jo henad. Og den næste streng, den hedder jo A, og det er en kvart fra guitaren er stemt i kvarter, så det er en kvart fra E, som er den øverste streng. Det er det sat A. Og A, den er løs sådan her. Så er det næste, det er et ejs, altså kryds for A. H, C, Sis, D, Dis, E, F, Fis, G, Gis, A. Så er vi tilbage igen. Og den næste streng hedder D, Dis, E, F, Fis, G, Gis, A. Og så er der henad. Og den næste, bla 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 bla. Okay. Så er der nogle, så kunne jeg måske lige starte med at fortælle, hvad en power-akkord var. Og en power-akkord, det er en akkord, hvor man kun har grundtonen og kvinten. Det vil sige første og femte trin. For eksempel, hvis man har et E, så er den allerførste, hvis man skal gå ud fra den dybe streng, E-strengen her. Den allerførste, man kan lave, er et E selvfølgelig. En E-power-akkord. Og det gør man ved at sætte fingeren i andet bånd. Altså man lærer den øverste streng ringe og andet bånd i den anden streng. Det giver så den her eller grundtone kvint-effekt. Og det næste der sker, det er at man flytter fingeren på den øverste her, så bliver det til et F. Så hvis man vil lave en F-power-akkord, så flytter man holder fingeren på F selvfølgelig, den øverste streng, og så går man en streng ned, og 3 hen. Sådan her. Og den kan man flytte, den her figur, eller den her håndposition kan man flytte, i halvet, eller hele, eller hvad man har lyst til, hen af den øverste streng. Så ved det bånd, man har fingeren på i den øverste streng, vil altid være grundtonen. Så for eksempel hvis vi tager femte bånd her, og syvende bånd i den nederste finger, der er i kvinten, så vil det sige, det er et A, og det er en A-power-akkord. Og det der er det smarte ved power-akkorder er, at det gør det en del nemmere at spille, fordi at man skelner ikke mellem mol- og dur-akkorder, fordi at det der ligesom farver akkorden til enten en mol eller en dur, er tersen, den er ikke med. Så det gør det en lille smule nemmere at spille, for eksempel hvis man skal spille rock. Og det lyder også bedre, altså det lyder bedre i rock, hvis man har distortion på, eller hvis man har distortion på i rock, så lyder det bedre med kun grundtone og kvint. Og man kan eventuelt sætte en ekstra grundtone på, ved at sætte lillefingeren på også. I strengen nedenunder, i samme bånd i forhold til kvint. Sådan her lyder den så. Okay, og jeg kunne lige spille en lille sang måske. Den hedder Johanna og er med Kim Larsen.
brugt, det var et A og et E i, det må så være verset. Og så bruger jeg egentlig bare E'et, som er kvinten til A'et. Det bruger jeg sådan. Og så næste akkord, der kommer selvfølgelig G. Og så en ledtone på G-side til A. Det er basgangen, eller hvad man kan sige. Men det gør det noget nemmere, end at skulle, altså hvis man er nybegynder, i forhold til hvis man skal hen og spille de rigtige, eller de klassiske akkorder, hvad kan man sige, som var A-mol og G og C og D-mol. Hvis man skal hen og skifte den der håndposition, det kan godt besværliggøre en del. Hvis man bare kan låse den ene håndposition, og så bare flytte den efter det. Det er det, der er det smarte på power-akkorderne, hvad kan man sige, det er det, der er det smarte på power-akkorderne, ikke? For eksempel, hvis jeg nu vil spille den almindeligt, altså den klassiske måde, så ville det hedde A-mol, G, eller A-mol, G-mol. Tag mig med til drømmeland, der hvor man drømme. Tag mig ud til verdens land, der hvor man larme. Tag mig med til Joanna, tag mig med, tag mig med, tag mig med. Hvis det er der hvor man ikke bare skal passe sig selv. Så der er nogle svipser engang, men jeg kan den ikke 100%. Den sidder bare ikke 100% i kroppen. Men på en anden måde, der var det nemmere, også fordi man skal ikke stemme kulør hele tiden, så man skal ikke kunne alle akkorderne på samme måde. Der er det simpelthen et nemmere system, og bare hvis man kan tonerne på guitaren og på den øverste streng og på den næste streng, så er det næsten alle akkorder, der kan spilles. Eller så kan man spille alle akkorder, altså for eksempel hvis jeg nu finder jeg bare et almindeligt stykke, eller nu fandt jeg bare lige en inden jeg begyndte at optage her, hvor der stod et A-stykke, hvor det hed D, eller hvor A-stykket, hvor akkorderne i A-stykket, det var D, fis-mol, H-mol og A-mol, der sådan kører i ring. Og der tænker jeg bare, at hvis jeg skulle stå og regne alle akkorderne ud, eller kunne alle akkorderne, det er ikke sådan hvem som helst, der lige kan det, men hvis man nu ved, at man bare kan tælle de her bånd, og det er i halve toner, så bliver det noget nemmere. For eksempel hvis jeg skal tage et D, så vil det ligge her, i femte bånd på anden, hvor A-strengen, altså anden streng, er den der angiver grundtonen. Okay. Så vil det så være fis, som ligger her, på den øverste. Der vil være det nemmeste træk måske. Eller også så vil det være, nu skal I se, det her er fis. Den ligger også her nemlig, for man kan enten tage fis her, eller her, i power-akkorder, og så ligger, hvad var det så, H-mol, den ligger her, og A her, så den vil komme til at lyde sådan her. Og jeg kan ikke engang sådan lige, det vil være her, ikke? Fis, den vil ligge her, H-mol. Og så et A. Selvom det er måske et dårligt eksempel på, hvor langt det kan ligge fra hinanden i fingerpositionerne, det her, hvor det her det ligger sådan rimelig, hvor power-akkorderne ligger rimelig tæt. Det er nemt at gå til. Nå, men i hvert fald så, hvis det er rimelig, eller pretty much hele den her idé med det. Nå jo, så snakkede jeg om, at der var klassiske akkorder, som for eksempel A-mol, der bliver taget sådan her, hvor det er undtagen alle strengene bliver slået an, undtagen den øverste E-mol, den dæmper en smule. Men man kunne også godt lade den ringe. Altså E-mol, E-dur og A-dur kunne jeg lige tage, fordi det er ligesom de grundakkorder, som jeg vil gå ud fra i forhold til barré-akkorder. For der er nemlig en smart måde til, hvordan man lige kan
hvad man også på samme måde med at flytte, hvis man nu kun går ud fra den øverste streng her, ikke? Og tager et dur-akkord, sådan her, E-dur, og hvis du så holder den position, og så flytter den en halv tone, den håndposition, flytter den en halv tone, så bliver det en F, og så sætter den her på, der markerer hele båndet ned. Så bliver det en F-dur, og hvis du rykker den en halv tone, så bliver det en Fis-dur, G-dur, Gis-dur, dernede, ikke? Og omvendt, hvis det er, du har en E-mol, som normalt tager sådan her, de her to i andet bånd. Hvis du så tager dem med de her to fingre i stedet for, og så flytter den en halv. Det her, det er så E-mol barré, og det her, det er så F-mol barré, Fis-mol, bam, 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 dernede, ikke? Så det samme princip gælder på A-strengen, som den grundtoneangivende streng, hvis man har den som grundtoneangivende. A, hvis du så laver der bliver figuren sådan set bare omvendt, fordi at der går man ud fra A-mol-figuren, som ser sådan her ud. Det vil så være mol-figuren, ikke? Hvis du så tager, det var den, der egentlig svarede til en dur-figur op på den øverste streng. Men hvis du tager det og flytter ned, så bliver det igen de her halve trin, eller hvad kan man sige, så bliver det igen. Det her, det er så A-mol barré, ikke? Så det her, det er så Eis-mol barré, H-mol barré, C-mol barré, Sis, D, Dis, bam, dernede af. Og hvis du vil lave en dur-figur hernede fra, som med A-streng som bas, eller som grundtoneangivende streng, så er det den her position. Så er det en A-dur-position, man går ud fra. Men det her, det vil faktisk være et svar til en A-barré, A-dur-barré. Og så rykker den, og sætter fingeren, og så rykker den håndposition, og sætter din pegefinger på samme måde som i halvtone dernede af, så vil det give det samme effekt, bare i dur. Men der er så selvfølgelig den her der er sådan lidt en snydekode, eller hvad man kan sige til det. Hvis du så bare tager ringfingeren og markerer de 3 strenge, så giver det sådan faktisk lidt en power chord position. Men der markerer man så bare 3 strenge med den man egentlig kun markerer 1 streng med, altså ringfingeren. Man kun markerer 1 kvinten med i power akkorder. Der markerer du så bare, der trykker du den bare ned, ligesom med den anden barré. Okay, det var vist